Ja, vi er i dag ude og interviewe en svensker, som flytter til Danmark. Vi skal spørge, hvordan det er at flytte til Danmark fra Sverige. Ja. Är du med? Ja, det er det. 2 sekunder. Ja. Hvordan er det at flytte fra Sverige til Danmark? Jeg synes, det er veldig distraherende. Først er det ind med den tog. Jeg kommer på den her station. Ängelholm station. Og jeg skal med en tog til Fredriksson. Jeg aner ikke, hvilke tog jeg skal med, fordi min tog den er aflyst. Så jeg prøver at spørge en menneske, men der er ingen, der ved det. Så jeg sætter mig ned på en bænk og ryger en smøg. Hvad synes du om Danmark? Nej, ikke godt, fordi den tog ikke kører. Og jeg skal til Valby for at komme hjemme. Og jeg ved ikke, hvornår jeg er hjemme. Men ellers, jeg synes, det er meget god mad. Ja, Danmark. Danmark. Jeg har väldigt svært ved at prate dansk. Og når jeg har fået en ny jobb, og når jeg står og snakker med menneskerne. Hvad arbejder du med? Jeg ved det ikke. Jeg er der. Ved du ikke? Jeg ved ikke, hvad det her er. Jeg lærer folk køre i bil. Jeg ved Er du kørelærer? Sygeplejerske. Sygeplejerske. Altså, du så og siger, du lærer folk at køre bil, men det er Ja. Jeg er en blanding af køkkenlærer og og chef og faktor og jeg er lidt almulig mand, kan du kalde mig. Men jeg... Er det svært at komme til Danmark og så sådan noget grimt svenskerhår som dit? Ja, med svenske gården. Ja, alle elsker mine hår. Det er, at de spørger, hvilken frisyr. Jeg synes, tanken ikke. Jeg klipper mig selv. Folk tror. Jeg får veldig mange kommentarer fra min smukke hår. Hvad er det? Kommer ind og siger til mig, du har veldig smukke hår. På dansk det hedder, du har en veldig smuk hår. Jeg kan ikke sige. Hvad kalder man cigaret på svensk? Cigaretter. Smøg. Jeg tror det hedder på dansk. Jeg ved det ikke. Det er fint nu. Okay. Hvad har du så lavet i Danmark i dag? Der skriver til mig helt tydeligt. Hvad har du lavet i Danmark i dag? 2 sekunder. Jeg skal lige kolde til min pappa. Jeg prater med dig lige om lidt. 2 sekunder. Hallo? Der var det der. Prøv at snakke svensk til ham. Skideskræt. Det kender? Ja, så bare snakker svensk. Det spiller ikke så meget.